synes, vi bør gøre noget ved situationen i Slesvig-Holsten. Ja, det har du ret i. Vi vil ikke risikere krig i Danmark, vel? Nej, Slesvig-Holsten har længe været en del af det tyske forbund. Hvad gør vi, mine herrer? Jeg foreslår en ændring af grundloven, min konge. Jeg kan se, hvad du mener, men hvilken slags ændring mener du? Måske burde vi splitte Slesvig-Holsten mellem os og det tyske forbund. Så vi får Slesvig og Holsten. Jeg synes, det lyder som en formidabel idé, mine herrer. Men vent nu lige lidt. Jeg synes, at jeg ændrer en lov, der siger, at de to ikke kan splittes, men at de skal forblive som et. Så Slesvig-Holsten aldrig kan blive splittet. Så er det gjort. Skidt med det. Vi deler Slesvig-Holsten! Die dänischen Herrscher haben die Verfassung geändert. Sie haben Schleswig-Holstein in zwei geteilt und behielt Schleswig. Er kann sie nicht einfahren, tun. Ich bin wundet. Kriegen gegen Dänemark. Tyskerne angriber os, vi må berede os på krigen. Forbered tropperne! Angreb! Og nu til fraklip. Vi bør gøre noget med situationen i Slesvig-Holsten. Vi bør gøre noget. Prøv at se. Emil, det er ikke så svært. Okay. Vi bør gøre noget ved situationen i Slesvig-Holsten. Prøv at se. Det var da godt nok. Farvel, Emil. Og stop den. Hvad? Ej, jeg skal køre. Nej, kan vi lade stoppe det? Hvorfor lige det her? Ser jeg pænt ud med det? Mhm. Jeg er bare lækker. Du filmer ikke, vel? Jo. Nej. Skal vi få trøje? Nej, det går ikke. Vi deler Slesvig-Holsten! Die dänischen Herrscher haben die Verfassung Okay, vi lader forvente. Begynd!
Angreb! Fail! Prøv igen. Jeg er super lækker. Er du